Denne video handler om nogle af de vigtigste følgesygdomme, man kan få, når man har type 1 diabetes. Og hvad man kan gøre for at forebygge, at de opstår. Langt de fleste med type 1 diabetes lever et godt og langt liv. Men nogen vil i perioder opleve at have et både højt og ustabilt blodsukker. Det slider på kroppen, og derfor kan man over tid udvikle en række følgesygdomme. Overordnet deler man følgesygdommene op i dem, der skyldes skader i de store blodkar, og dem, der skyldes skader i de små blodkar. Lad os starte med de små blodkar. Vi har nogle meget fine blodkar i øjnene, som er særligt følsomme over for højt blodsukker. Efter mange år med type 1 diabetes betyder det høje blodsukker, at blodkarrene kan tage skade. Det kan blandt andet føre til forandringer i øjnene, og hos meget få personer kan det give nedsat syn. Den samme risiko gælder nyrerne, som renser vores blod. Her løber blodet igennem helt fine blodkar, som også kan tage skade af højt blodsukker. Det kan medføre, at nyrerne langsomt mister deres evne til at rense blodet. Nerverne kan også tage skade, når man har type 1 diabetes. Det er særligt de længste nervebaner, som er udsatte. Man kan derfor blandt andet miste følesansen i fødderne, og det øger risikoen for at udvikle fodsår. Men også nerver til andre dele af kroppen kan tage skade. For eksempel dem, der går til hjertet, tarmene, blæren, kønsorganerne og huden. Hvis vi kigger på de store blodkar, kan fedtstoffer i blodet sætte sig fast på indersiden af blodkarrene. Det betyder, at blodet får sværere ved at løbe igennem karrene. Det giver et dårligere blodomløb i hele kroppen og øger risikoen for at få blodpropper. Jo højere blodsukker, blodtryk og kolesterol man har, desto hurtigere opstår forsnævringerne i blodkarrene. Følgesygdommene til type 1 diabetes udvikler sig langsomt. Og det kan derfor være svært selv at opdage, at man er syg. Af den grund bør du regelmæssigt gå til undersøgelse hos din diabetesbehandler. Det er vigtigt for, at behandleren løbende kan følge din diabetes og opdage følgesygdommen i tide, så behandlingen kan sættes i gang. Behandleren vil også i samarbejde med dig sørge for, at du også ser en øjenlæge og en fodterapeut. Desuden er det en god idé, at du fortæller din tandlæge, at du har diabetes. Det hele er vigtigt for at sikre, at følgesygdommene forebygges bedst muligt, og at de opdages i tide, så behandlingen kan sættes i gang lige så snart det er nødvendigt. Det er heldigvis ikke alle med type 1 diabetes, som udvikler følgesygdommen, og der er meget, man selv kan gøre for at forebygge, at de opstår. Men det er nemmere sagt end gjort. Først og fremmest er det vigtigt at måle sit blodsukker og være omhyggelig med doseringen af insulin. Og så hjælper det på blodsukkeret at spise sundt og dyrke motion. Derudover er det godt at have normalt blodtryk og kolesterol og at holde sig fra tobakken. Endelig er det vigtigt, at du tager den medicin, som lægen udskriver til dig. Den har nemlig også stor betydning for at forebygge, at følgesygdommene opstår. Du kan læse mere om følgesygdommen til type 1 diabetes på videnscenterfordiabetes.dk. Tak fordi du kiggede med.